By the way, vi var inde på mobning før, right? Jeg så en TikTok tidligere, der ramte mig sådan rigtig, rigtig hårdt. Okay. Eller? Åh, nu skal kommentarfeltet være med dig igen. Det her var... det var en øjenåbner. Ja. Hvordan mennesker bliver behandlet bedre i samfundet, jo pænere de er. Og, altså, men ikke blot det, for det vidste vi godt. Ja. Det vidste vi godt. Ja. Men det gælder også dyr. Er det ikke vildt? Altså, overvej det her. Ja. Du har en rotte, og du har et æren. Ja. Et æren er en rotte med pels. Men den ser bare bedre ud. Hvis du ser et æren, så fodrer du den. Du giver den, den får træretters menu i parken. Og du når en lille æren, nu hyggeligt. Du ser den gå rundt, ah, se, der er et æren. Hvis du ser en rotte, den får en grim, og du vil ikke gider kigge på den. Du får sparket til den og få den ned i kloakken. Det er det samme dyr, bare pænere. Men det er fordi, en rotte er et skadedyr. Er æren et skadedyr? Det tror jeg ikke, det er, vel? Det er pretty much en rotte med pels. Jamen, æren er bare så cute. Det er fordi, det ser bedre ud. Det er en squirrel. Yeah, det er en squirrel. Judge, det var det samme med Tyler, the Creator, bare kom ud lige pludselig og sagde sådan, I hate frogs. Sådan, alle ting, han kunne nævne i verden, så hader han bare frøer. Frøer er altså fucking klamme. Prøv at se, du judge. Okay. Ja. Okay, men, okay ja, jeg står ved det. Jeg er total modstander af klamme dyr. Men hvorfor er det, vi skal... Der er en grund til det. Okay, så når det er mennesker, så skal vi jobbe på udseende. Eller nej, så skal, må vi godt sådan, lære personlighed, alt det, ja. Men det er ikke vigtigt ved dyrene. Nej, åbenbart ikke. Fordi... Nej, der er jo også ved personlighed. Fordi når en squirrel kommer frem, sådan, når jeg var den søde, den kommer hen, den vil gerne bare have noget at spise. Men hvis rotten bare gerne vil have noget at spise? Nej, fordi rotten, den attacker dig og ødelægger dine ting. Men gør den nu det? Ja, det gør. Gør de alle sammen det? Rotter, hvis du har rotter i skabet, og du har en... De bare gerne noget at spise. Den er bare sulten. Ja, så skal den da lade være. Den skal da forstå... Ærnet havde gjort det præcis det samme. Du skal forstå, vi lever i Danmark. Du kan ikke bare bryde ind og stjæle. Betal... Ja... To be fair, betaler rotter skat. Ej. Good point. Men de betaler lige så meget licens, som man gør. Hey, what can I say? What can I say? Du er en rat. Nej, jeg synes bare, men, det er et vigtigt perspektiv. Kan vi lige appreciate sådan... Eller tænke over, at det er ham, der tager det op, som har en rotte-emote på Twitch. Fordi jeg værdsætter alle dyr. Nej, fordi det... Den bliver brugt i en negativ sammenhæng. Det bliver brugt i en negativ sammenhæng. Så, der var damn, men det, stadig, tænke, men det er en pæn rolle. Ja, men det er jo intet med udseende at gøre. Det er bare sådan, den er. Det er bare sådan en personlighed, eller hvad? Emoten kan okay. Du jo ikke gøre noget personligt på. Det er jo vitterligt bare... Jeg kan sagtens gøre noget personligt på den. Nej, jeg har det er jo et negativ sammenhæng, du har puttet den ind på din Twitch. Jeg fandt en irriterende rotte. Jeg kunne sagt, Stuart Little. Han er ikke den dårligste rotte promoter. Han er Stuart Little en mus. Han er i hvert fald sød. Det er han. Han er virkelig cute. Det er han. Og du gør det jo selv der. Du gør det jo selv. Du sagde lige, at det er en mus, så er han cute. Ja. Jamen, det er det. Det er det, vi gør. Ja, så du jeg siger ikke, at jeg gør noget rigtigt. For hvis jeg ser en rotte, så vil jeg også have den væk. Og hvis jeg ser et æren, så vil jeg sige noget. Men det er det samme dyr. Det er det jo ikke. Det er det jo ikke. Det er jo tæt på ens. Nej, det er det ikke. Den er bare pænere. Men... Der er også. Du går heller ikke hen til flodhesten i byen og siger, skal du have en drink? Nej, men okay, det er jo en helt anden snak. Nej, det er jo præcis samme. Fordi hun ser ikke lige så godt ud som hende den anden. Nej, men der er det. Damn. Men der er de mennesker begge to. Sit down. Ja, ja. Men? Det er det. Du kan ikke på mænd. Hvorfor skal vi have mennesker op lige pludselig? Hvorfor nogle flodhest? Fordi det er det samme. Der er ingen i verden, der burde blive kaldt flodhest, JK. Hvordan er det, du behandler andre mennesker? Må jeg lige tilknytte den. Ja, noget jeg elsker, det er det der med, at vores clips, sådan noget totalt random clips, bliver uploadet på TikTok. Fordi det sker nogle gange, at der er totalt random mennesker, der bare skriver til mig. Der var vitterligt en, jeg har ikke skrevet med hende for years, men... hun var tilfældigvis til den der fest, jeg var til, som jeg fortalte dig om, dengang, hvor det var, det var dengang, jeg var til den der fødselsdagsfest, hvor det var, jeg gik lige pludselig. Så lige pludselig for sådan et par måneder siden, så sendte hun mig den TikTok, for der er en, der har lagt det op, eller nej, undskyld, hun sender vores klip, hvor hun bare sådan lidt, og tak for festen, og sådan noget, så sådan lidt, okay, det er totalt random. Så her i går, eller i forårs var det, så en af Helenas venner, han sender hende en TikTok, og spørger, er det her din kæreste? Oh, nej. Så har han sendt den fucking TikTok med Matt, hvor han siger, så kommer flodhesten fra Madagaskar lige op. Og jeg var også bare sådan, oh my god, det er bare totalt, det er bare en af Helenas rigtig gode venner, der bare lige siger, hvad for noget crap, vi sidder og snakker om på podcasten. Han må jo tænke, jeg er en kæmpe spasser nu. Er du ikke også det? Ja, det er faktisk true. Well, I mean... Men det er bare sådan, de mest random mennesker, der kan se sådan noget. Og så er sådan, at det skulle da egentlig lidt... Altså, alle well, kan jo se alt. Ja, ja, men når du tænker, så kommer du bare frem, fordi på YouTube så sådan lidt, well, der er nok ikke nogen, der går ind og ser vores podcast frivilligt. Men tænker, han sidder bare og scroller på sin For You-page, så ser han, hov, der er en mand, der sidder og snakker om score, byture, og tænker, ja tak, vi ser det. Og så sådan lidt,
Og han kaldte lige en pige for flodhest. Det gjorde jeg jo nødvendigvis ikke. Du sammenlignede den. Åh, det var, altså, det var også flodhesten. Det var, okay. Det var. Så var det fortjent. Nice. Når det så er, altså, der er jo der er en Tinder-pige, der droppede mig, fordi hun hørte, hvad jeg snakker med podcast. Det er bare lige for at sige til folk derude, hvor meget jeg investerer i den der podcast. Så folk skal ikke komme der med, fuck, det er like, hvis vi har kun Thomas podcast med. Jeg har investeret mit life i den her. Fuck, det er genius. Det er altså også bare uheldigt. Men det var faktisk... Hvem snitcher? Hvem snitcher? Hvem snitcher? Hvem snitcher? Det var ikke på grund af det der med flodhesten, faktisk. Jeg tror, de har det meget sjovt. Men det var mere det der med... Okay, det er også bare mærkeligt. Sådan, hvis du er en skriveface med en pige, okay? Ja. Og så får jeg at vide, at du har rigtig været i byen og hygget dig med andre tøv. Ja. Selvfølgelig har jeg da været i byen og hygget mig med andre. Vi skriver. Ja, ja. Vi er masse på Tinder. Mm. Ja. Calm the fuck down. Okay, hvorfor kigger du så bare på mig? Ja, og ved du, hvad jeg gjorde til hende? Pegede hende på mig selv? No. Karma. Karma. Og så var den history ligesom død. Okay. Så ja, der er nogen, der lytter på podcasten her. Og lidt flere, end man, eller hvad man tror, I guess. Fuck, det er sjovt. Der har jeg jo været big brain. Altså, nu... Du var bare like good guy, eller? Ja, præcis. Det er også lidt det der, sådan, hvis der er en, jeg flytter med, ikke? Og så ser de, hvis du 100 podcast, så ser de bare mig, der sidder og prutter. Der var altså det er vildt lort, faktisk. Jeg har fucket mit liv op, hvad er her? Ej, slap nu af. Lad mig lige sige. Det er en investering. Ja, okay. Ja, sorry. Jeg, da jeg generelt bare, hvis jeg har skrevet med piger, specielt også, da jeg begyndte at skrive med Helena, jeg sagde til hende, da hun fandt ud af, at jeg lavede YouTube, jeg sagde, please lov mig, du ikke går ind og ser sådan generelt min video, men specielt også podcasten, fordi det er bare, du får bare et helt andet billede af, hvordan vi er, fordi vi sidder bare her og vi sidder topstakker og siger random shit. Men du får det så lidt som om, vi ikke er den, vi er. Det er sådan, at vi rigtig er. Ja, ja, det har du ret i, men det er det der med, at hun får ikke chancen for at lære mig at kende fra sådan begyndelsen af. Altså hun ser bare os, der sidder, og jeg ser Matt, der sidder og prutter. Det vil godt være, at hvis hun rent faktisk kendte ham, og hun så kunne se det og tænke, ah, det var sgu da lidt sjovt. Men hvis det er det første, hun ser med Matt, man må be honest. Hvis det er det første, hun hører det. Nej, prøvede du? Åh, du tog du mikrofonen ned? Nej. Godt. Det var... Så det var det? Ja, det var det. Jeg troede, du lavede en prutte lyd. Oh my god, Matt. Jeg kunne mærke den. Den er sgu da også din vej. Jeg kan lukke den nu, altså. Jeg troede straight up bare, Matt sagde... Og så var jeg bare sådan, at, okay, var det virkelig sjovt, at gå i 3. klasse? Og Matt har faktisk brugt det. Den timing er syg. Det er faktisk ret imponerende timing. Hvordan er det ude? Kan du gøre det på kommando? Det er så krank, at jeg griner over en fod. Fucking sunkelæv, mand. Men der kan du jo bare se. De Tinder-tøser kommer til at tænke her, nej. Ja, den skal ikke på TikTok. Den skal ikke på TikTok. Den skal ikke på TikTok. Men det er jo det, jeg snakker om. Men lad os sige, du havde ses med en i det halvår. Skal du sidde sådan der? Fuck. Lad os se, du har set med en i det. Ja, jeg stodder lige. Og hun så går ind og ser det der, så synes jeg jo bare, det er meget sjovt. Men hvis det er det første, hun ser med dig, så vil hun være sådan, at det er kraftigt mærkeligt, det der. Og kæft, det er weird. Yeah. Men hun har en prutte fetish. Ja. Yeah. Så er hun stadig weird. Så er hun faktisk, så er det faktisk bare helt weird. Jeg har det med at komme sammen med dem, der er weird ofte, faktisk. Åh, oh, ja. Den der. Ja. Yeah. Yeah. Og jeg vil også sige, jeg har desværre haft de der har fundet podcast. Ja. Som er sådan at snakke med det. Det er ikke godt. Nej, det er ikke. Mit har faktisk været positivt. Ikke med podcast. Altså nu, jeg er jo heller ikke lige sådan på banner og alt muligt fisk. Altså de tror jo, jeg var sådan lige først begyndt at være med. Men nogle af de har været sådan, om lavede YouTube-agtigt, og så har jeg været sådan, ja. Og så har vi andre tjekket ud. Og så har de faktisk fået bedre syn på mig. Umiddelbart. Fordi de har været sådan, du virker rar og sådan, skyld og alt muligt. Sådan. Ja, jeg vil også sige, YouTube, den plejer jeg faktisk bare at trække op. Ja, okay. Fordi der får de måske også bare hørt en snak meget, og sådan, så får de nok lidt mere en feeling af, hvordan man er, og så videre. Sådan, yes, vi fik Ronaldo. Det er sikkert sådan, at han er, når vi er sex. Pas.